Hej Vina, jeg har et budskab til dig. Glæd dig til sangen kommer. Men indtil videre, så er der et lille budskab til dig. Jeg håber, du forstod budskabet. Okay? Så har jeg et lidt kedeligt budskab. Det er vores sundhedsminister, Jakob Axel Nielsen. Men nu der er det weekend, eller i hvert fald tæt på, så har jeg censureret det. Så den tager vi lige derfra. Så tager vi noget andet. Politisk fitness. Det har vi sgu alle sammen brug for i øjeblikket. Vores gamle ryg er jo svage, ikke? I ved, sådan en som mig, jeg kan jo gøre sådan her, uden at egentlig bøje knæene, ikke? Er man lidt ældre, så spreder man benene. Så kan vi jo gå ned. Og nu skal jeg huske på, at jeg er træsko på i øjeblikket, så det er jo lidt sværere. Til sidst, så har jeg sådan en historie, som der gik, da jeg var lille, ikke? Den gik jo på, at man blev blind af at onanere. Og nu må jeg så spørge jer alle sammen, kan det være rigtigt? Er det virkelig rigtigt, at sådan en historie kunne gå? Jeg kan ikke se jer. Kan det så være rigtigt, at jeg skal bruge briller nu? Kan I have en god weekend?